Kim Astrup, så vinder I endelig igen Team Skælskør Slagelse. I slår Greve med 4-2. Du får lov til at løfte pokalen. Hvad tænker man lige, når man får lov til at løfte sølvtøjet i vejret? Det er selvfølgelig en stor ære at få lov til at løfte pokalen. Det betyder rigtig meget for mig, at de andre også har set, at det var mig, der skulle løfte pokalen. Og så synes jeg måske, det er fortjent, fordi det er første gang, jeg vinder selv i finalen. Så det er virkelig en dejlig følelse, og en endnu rarere følelse end sidste gang, vi vandt. Fordi der tabte jeg som sagt min egen kamp. Så det er en lidt federe følelse nu, og rent faktisk føle, at man har bidraget til sejren. Da dig og Søren I går ind til den kamp mod Mathias og David, der er I altså bagud 2-0 efter at have mistet de to første damekampe. Sådan mentalt, hvad var det så for en opgave, I gik ind til der? Ja, men vi vidste jo godt, at de to første kampe ville blive svære, så vi havde ikke forventet, at vi ville stå 1-1 eller være foran 2-0, da vi går på banen. Så vi vidste jo godt, at vi højst sandsynligt ville være bagud, og det var bare at give den gas og se, hvad det kunne blive til, og jeg er utrolig stolt af Søren og min præstation. Og så at kunne stå med guldmedaljen rundt om halsen og den sæson, I har været igennem som hold. Kan du prøve at sætte et par ord på det? Jamen, vi har en smal trup, og jeg er rigtig, rigtig glad for, at Lines arbejde til finalen ikke kom til at have nogen større betydning. Fordi at når man er så skadet, at man ikke kan stille op, så betyder det også noget, at resten af holdet tager over. Og det føler jeg virkelig, at resten af holdet gjorde i dag. Og de to herresingler, som slutter af på fineste vis, det vidner om, at vi har rigtig mange gode badmintonspillere på vores hold. Og jeg er rigtig, rigtig stolt af at være en del af det her hold. Hvis du lige kigger over din venstre skulder og ser på holdkammeraterne derovre, er der så nogen, der skal have en ordentlig tur i byen i dag? Ja, det tror jeg måske, der er nogen af dem, der godt kan. Den ene øl, den fører gerne til en nummer to, men vi må se, hvad det bliver til. Har I nogen konkrete planer for, hvad der skal ske nu? Ja, vi skal ind og have noget god mad ind i byen, og formentlig også en stor fadøl, og så må vi se, hvad det bliver til.